gråbrødder. Tror du, ved du, hvad det er? Hvis det er, du er i tvivl, så er det bare, du går op her, og så ind ad Skinnergade. Og så går du faktisk, så går du nemlig ned til Farhus cigarbutik. Og når du kommer derned, så står du bare lige til højre, og så til venstre og første vej. Det er jo bare, hvis ikke du vidste det, så kunne du jo lige få det at vide. Den du skal den vej. Okay, nå, men så må du bare have en god tur. Ha' det godt. Hvis du drejer op her Skinnergade, så til højre. Så bare den vej nedad. Er det noget med, hvis du op ad Skinnergade her, ned ad Skinnergade, indtil du kommer til Farhus cigarbutik, tror jeg det er. Og så går du bare ind der til højre, og så tager du ind til venstre. Nu ved I i hvert fald, hvor det er henne. Ja, det er den vej. Okay. Hvordan vidste du det? Hvis du går ned efter det. Nå, det var bare, hvis I ikke vidste, så ville jeg bare lige informere om, hvor det var. What the hell? Okay, ja, det er godt. Er det ikke der, der spurgte mig, hvor det var? Nå, jo, men det var bare, hvis du ikke vidste, så kunne jeg lige selv. Okay. Men du må have en god dag. Så god tur dernede. Kig forbi, ikke? Så ligger den lige der. Det er et af de hemmelige steder i København. Så ved du det i hvert fald nu. Så ved jeg det. Yes. Tak. Ha' det godt, ikke? Godt.